Svampe. Og nu har vi så mange punkter. Og så skærer vi den fra her. Det er også en sløv kniv, den her. Prøv at se, hvor fin den er. Den er rigtig flot. Arh, det er lige så hårdt som træ. Arh. Prøv at se. Perfekt svamp. Ingen problemer. Og det vokser på birketræer. Birketræer. Svampe har vi. Fantastisk.